Jeg vil have en hund. Det var mig, der så Klaas. Det var. Du er dum. Jeg er med. Mor, vi har fundet en hund. Hvad vil I? En hund. Nej. Må jeg lige se den? Ingen snor, kære børn. Nu skal jeg finde en. Vi har sådan en gammel en, for det er engang på Børge, han levede. Jeg føler, at den er blevet kørt over en traktor. Så. Jamen. Mor, må vi godt få den fine Kom nu! Åbn, små børn. Men pas nu på dem. Jeg skal have noget kraftfoder hver uge. Ja, kræft. Vi skal have kræft. Kom med nu, altså. Ja, ja. Bare når man kommer op i hjørnet, ikke? Ikke? Kom så. Den er så sød. Så har vi sådan en dejlig seng. Den er herinde. Nej, slog du dig selv? Nej, slog du dig? Nej, hvorfor? Ej, mand. Ej, ham se, hvor sød du selv er. Ja, du er så sød. Så går jeg altså lige i seng nu, altså. Jeg gider altså ikke have det prøven en gang til. Sidste gang, der kunne I ikke komme op og gå i skole, og det gider jeg altså ikke en gang til. Ja, mor, det er søndag i morgen. Jamen, det kan være lige meget. I skal sætte en gyser på, men så skal I fandme også være stille. Okay. Ser motorsageren? Nej, det skal være den der The 4th of July. Okay. Er det ikke en gyser for? Jo, den er så hyggelig. Ja. Farvel, små børn. Ja, sig farvel til Wuffa-Livor. Ja, Wuffa-Livor, farvel, lille hunden. Jamen, jeg tager mig ned og tager en whisky, så I skal ikke tage mig, hvis jeg sidder og råber lidt. Farvel. Farvel. Ej, så satte de motorsøjmer sammen på alligevel. Det er jo kun tegnefilm, for de små børn, de skal altså have noget med action. Nu tager jeg sådan en stakkels hund for en. Ej, hvor det er synd. Åh, det er hvorfor. Lorte unge. Så godt. Sådan, ja. Jeg har vist fået lidt for meget whisky. Jamen, hvor er mor hen? Hun er nok taget hen i krogen og hen i kirken, tror du ikke? Ja, det er krogen. Nå, hun gør ikke. Ja, hun gør. Hun drikker. Ja, hun drikker sodavand. Hun gør ikke. Hun drikker whisky. Jeg går lige i bryllupkammeret. Søster, kom lige og kig. Bror. Se, det er hunden! Så tag mig ihjel! Okay, jeg har noget ørnesteg.
Din djævel, du er min mand! Så går vi ind og laver der uldesteg, og så får I nogle sodavander. Kom så! Du er så god, mor. Ja, du har støbt den her gryden. Så Dorte. Jeg var også i moren. Han var pigen. Brian. Og jeg var også drengen. Nej! Og bedstemor.